Velkommen til Arena Næstved. Vi spiller her Næstved mod Wolfpack. I dag der skal vi se noget basketball i god kaliber. Det skal vi. Hvilke profiler har vi på hvert hold, Kasper? Ikke rigtig nogen i dag, synes jeg. Ej, det er fjat. Det er fjat. Det er fjat. Det skal lige siges, det bliver fortalt af Jonas Gutt og Kasper Pødt. Ja. Ja, og at forglemme de to stjerner. De rigtige stjerner for i aften. Ja. Nej, dog ikke. Vi skal hygge i dag. Hvilke stjerner har vi, Kasper, på det respektive hold? Jamen, skal vi starte med gæsterne fra Wolfpack? Der er det der uden tvivl. Det er Jonte Simmons, der er Wolfpacks store profil. Scorede næsten 19 point i snit per kamp. Og generelt en stor scoringsstatistik. Ja. Man kan sige, det er jo Wolfpacks store mand, så... Så det er ham, der er 2,5 meter, så det er ham, der ligesom er nøglespilleren for dem, inside. På centerpositionen. Ja. Han skal nok møde en Anton Shotvin eller en David Onora. Er det ikke, kommer Shotvin ikke også til at spille på centerpositionen? Jo, det er jo det, han spiller, når de byttes lidt, David Onora og ham, på den der centerplads der. Så. Ja. Det bliver spændende at se dem mod hinanden. Altså, Jens Simmer, synes jeg, springer mest i øjnene på, han er god til at være en skraldemand og følge op og få de der point, der ikke lige ryger i for de andre. Og samle dem op og smide dem i kurven. Den danske Boogie Cousins? Ja. Ja. Hvem har vi ellers af matchups dagens kamp? Jamen, bliver det jo spændende at se Wallops fra Wolfpack mod P.J. Thompson. Ja. To hurtige spillere. Og også, de skyder også rimelig fornuftigt fra træerne begge to, så... Begge to på en point guard. Ja, det bliver helt sikkert også interessant. Og ja, så har vi jo den unge Oliver Strøger også fra Wolfpack, som der er en meget eksplosiv spiller. Ja. Og kan egentlig godt score både 20 point og tage 10 rebounds i en kamp, hvis det kører for ham. Så det er en ung Chris Nielsen, eller hvad, vi taler om her? Det kan man godt sige. Ja. Han er lidt mere eksplosiv mod kurven, og måske lidt mere atletisk. Men han er jo også lige måske 10 år yngre end Chris Nielsen, ikke? Men det bliver spændende, om Næstved er klar på ham, eller om de vil undervurdere ham og Wolfpack en lille smule, ikke? Og ja, så må vi jo heller ikke glemme, at Thias Seilund fra Wolfpack, han har ellers været skadet i det meste af sæsonen. Ja. Tidligere landsholdsspiller, men kæmper altid 110%, og skyder også godt både fra distancen og fra langt to og tre points. Så har vi også et matchup med to landsholdsprofiler i form af Philip Hertz og så Mathias Seilund. Ja, præcis. De spiller nogenlunde samme position også, så... Altså, Seilund bliver nok brugt lidt mere insight. Jamen, han er egentlig holdets højeste spiller, hvor Philip Hertz, han spiller lidt mere uden for feltet. Så det bliver da interessant. Så allerede her har vi nogle ekstremt vigtige og interessante matchups på spillerne. Helt sikkert. Det bliver interessant. Men der er ingen tvivl om, at Næstved, de har et bredere hold. Så det er jo et spørgsmål om de der 3-4 profiler, vi har nævnt for Wolfpack, de kan levere varen og spille... de skal jo i hvert fald kunne spille 35 minutter hver. Ja. Og holde dampen op. For det er lige snart det, der, hvis kampen bliver spillet i højt tempo, og de spillere bliver trætte, så ligger det jo til Næstved, ikke? Men det gør det jo uanset hvad, kan man sige. Wolfpack har tabt 5 kampe i træk, hvis man tager nederlaget den anden dag i pokalturneringen med. Og det er altså både Ebe og Værløse, de har tabt til. Det er nogle hold, de faktisk burde vinde over. Ja, præcis. Det er på den måde. Så. Jamen altså, som evigt, Kasper, som vi altid plejer. Vi er jo de rigtige stjerner her. Nej, som vi altid plejer, det er jo at sige, hvad bliver kampen? Ja. Hvad bliver kampen, Kasper? Måske ikke lige resultatet, det er sgu... Det er sindssygt nok, altså, det er 100-100. Ja. Hvad tror du, det bliver? Altså, jeg vil jo håbe på, at det blev en tæt kamp til sidst, men det har jeg svært ved at tro på, så... Som mit bud, det er, at Næstved, de vinder med omkring 25 point. Det er omkring. Hvis de vinder med 25 point, så bliver jeg sgu 2-0. Ja, altså, jeg vil sige, jeg er optimist i forhold til Næstveds sidste kamp mod Randers. Der spillede de virkelig godt. Hele vejen igennem. Men de ramte også bare alt, og det hele kørte bare, så spørgsmålet er, om de kan sætte sig op til den her kamp mod Wolfsberg i dag. Og ja, man har jo set, der var en kamp mod Stævnsgade, vi også havde her i Næstved, hvor Stævnsgade egentlig
var med i kampen langt ind i, jeg tror faktisk, det var i starten af fjerde perioden, ja, da de kun var bagud med fem. Ja, at de slog til Næstved første dag. Så man kan sige, at Wolfpack skal nok prøve at kontrollere tempoet lidt i kampen. Og sørge for at holde tempoet nede. Med det sagt. Og så prøve at få Næstved lidt lullet i søvn måske. Så har de måske en lille chance for at gøre kampen en lille smule spændende, men ellers så tror jeg ikke, de har en chance. Så hvad tror du mest af Wolfpack, de kommer til at fokusere på, og omvendt, hvad tror du Næstved kommer til at fokusere på nu, hvor vi er i gang med spillepræsentationen? Jamen altså, hvis man skal, hvis jeg skal gætte på, hvad trænerne har sagt til spillerne, så vil jeg da helt sikkert sige, at Chris Gillett har bedt Næstved om at starte i et højt tempo, ja, og få scoret nogle hurtige point, så de kan komme hurtigt foran, og så det ikke bliver sådan en la-la-kamp, som de ellers har gjort mod Pro B-holdene ellers. Ja. Og Wolfpack, ja, Thomas Kvade, han er jo, jeg har snakket med ham inden kampen, hvor han fortæller, at de er inde i en genopbygningsfase lige nu, faktisk, hvor de prøver ligesom at finde ind til dem selv og finde deres eget spil, selv for at fokusere for meget på modstanderne, så det er måske også en af grundene til, at de har spillet lidt tvivlsomt de sidste par kampe. Så, men ja, det er spændende. Med det sagt, så tager vi lige og vælger ikke at overdøve larmen her. Ja, det er svært at høre, hvad man siger. Vi lader larmen overdøve os, så vi vender lige om lidt tilbage om 2-3 minutter. Ja. Løs fra mobilerne på publikumrækkerne. Så har vi vores MVP, det er Leo Dunk her. For næste. Og ved siden af Leo Dunk, der har vi så Næstveds nyeste spiller, Jeremy Williams på point guard position. Jeg ved ikke, om det er til at se fra mørket. Thank you.
Der lød det første. Bip. Bip. Der lød bosser for første gang. Det er ikke en timeout, og det er ikke... Halløj, der er ikke en timeout. Det er simpelthen snart 7. Og starten for at starte. Starten på starten. Begyndelsen på enden er start. Slutning. Ikke mere pjat. Som nævnt, så har Tim fra Næstved en ny spiller på indgangsposition. Jeremy Williams. Ja. Hvad har han at tilbyde Næstved? Jamen altså, jeg synes da han ser interessant ud, men hvad de siger, så er det ikke fordi han skal have nogen stor rolle i klubben, så... Det er hvad Næstved selv udtaler. Ja. Ja. Han skulle bare være en spiller, der ligesom skulle komme ind og supplere Peter Thompson, når han skal have lidt pause, fordi man har vurderet, at Alexander Bak og John Matthews ikke har kunnet løfte den opgave. På bodyguard-position? Ja. Nå. De er jo mere shooting guards, de to, og skal være klar til afslut. Ja. Så jeg synes, det er meget fornuftigt at få en der kan håndtere bolden ind og lægge nogle gode afleveringer til... Fordi Peter Thompson, han kan ikke blive ved med at spille 35 minutter per kamp. Nej. Det holder han nok ikke til i længden. Så jeg synes, det er meget fornuftigt at få en, der kan supplere lidt på den bekostning. Men ikke også, det har en del skulle sige, at man har en mand, der kan skabe ro på bolden. Jeg kan huske, sidste år, der havde de Connor Washington. Ja, startede faktisk med ham frem for Troy Franklin. Ja. For netop at skabe ro på bolden, ro i spillet, men samtidig kunne udføre og eksekvere det, som de havde af taktik. Så ja. Jeg tror ikke, det bliver nogen, der en mand, der kommer ind og scorer 20 point per kamp eller noget som helst. Jeg tror bare, han skal ind og ligesom supplere. Og det skal siges, at han er ikke med i dag. Nej, han har ikke fået spillet til at lade sig endnu. Det kommer til næste kamp eller næste kamp igen. Det håber vi da. Det er altid spændende at se nye spillere i ligaen, hvad de kan. Ja. Jeg så faktisk, at han var... Nu er jeg ven med den tidligere Næstved-spiller, Mike Krippi. Jeg ved ikke, om du har fulgt med så mange år i Næstved Basket. Han spillede for Team 4 for... Det er nok 5-6 sæsoner siden. Ja. Og han kunne godt anbefale ham, da han så, at Næstved havde præsenteret ham. Så... Det er da meget fint. Og så det er noget inside-viden der. Ja. Nå. Han skrev, at Næstved-fansen skulle glæde sig til at se ham i aktion, så det tegner da godt. Vi sætter ved baren højt, så det er, ja. Der er store forventninger til den mand. Altså, ja. Jeg ved ikke rigtig, om man skal stole på det, men man kan sige, at Chris Gabel, han talte jo også godt for Gary Franklin, der kom til Næstved for nogle sæsoner siden, og ja. Spillede i den bedste college-række og sådan noget, men blev en kæmpe fiasko og smuttede jo også efter, jeg tror det var 2 måneder, sagde man ham op, så... Ja. Det er ikke altid, det er en succes, når andre spillere anbefaler andre spillere, ja. Det kan godt være, at de er flinke og gode holdkammerater, men skal også vise noget på banen. Ja, det er en anden sag. Vi er i gang her. Med en team 4 Næstved possession. Og kampens første 3-pointsforsøg. Ja, vi så mig Andreas Mejlby få den første rebound. Han er jo virkelig imponeret på rebounds i den her sæson. Og ført længe faktisk rebound-statistikken. Sådan nærmest ud af ingenting. Han har indtil videre snittet maks 3 rebounds per kamp i sin karriere. Og i den her sæson ligger han på over 8. Så det er noget af en forbedring. Han grinder. Tror du, han grinder lige så vel som Russell Westbrook? Han napper alle bolde. Det er... Ja, må ikke. Jeg synes, det er fedt at se. Ja. At der er nogen, der ligesom tager noget
som de vil kæmpe for. Og har vi her kampens første to, hvad kan man sige, rigtige point, ikke i form af ja. Ja, så Philip Herster dækker Jesper Sande op, ja. Han er også en ung, spændende spiller. Ups, ja. Det var Jordan Session. Jamen, han kan få scoret. Det kan han ikke. Så er Vinter rebound. Åh, oh, nej. De, kan vi vide, om de har været nede og træne inden kampen? Der var der kommet lidt for meget fart på de to afslutninger. Det gik hurtigt. Ja, de skal have en tungere bold. Ja, en tænkt bold her efter at have været ude. Out of bounds. Stort pres her fra starten af Wolfpack. Ja, det må man sige. Det er ikke rigtig fuldt op her, så er det så bare motorvej. Ja, noget hektisk start. Men, Ja, det er jo det, det er Næstved, de vil formentlig gerne have højt tempo til at starte med. Ja, det gør Wolfpack også. Det fuldfører de også. Ups. Den var svær, den der Jordan Matthews. Så har vi matchup her med Simmons mod Schaubin. Schaubin indtil videre. Ja, det er godt spillet. Og han vandt. Dem har han også været god til at trække. Ja. Schaubin også i kamp mod Randers, synes jeg, ja. Der fik han også en del af dem. Han har været en god tilføjelse til Næstved, synes jeg. Han er meget rolig, når han har bolden, og forhaster ikke sine afslutninger. Jeg tror, det er erfaring, der helt sikkert. Helt klart spiller et positivt plus. Altså, jeg bare lige sige, at Mejlby har lavet tre rebounds her. Ja, vi er kun to minutter inde næsten. Så det tegner til, at han skal have 8 igen. Så ikke flere. Kan I få en double-double at se for ham? Ja. Godt taget ind af Sejlund der. Og de hænger altså på indtil videre. De starter også med god energi i udstrækken. Ups. Ellers fornuftigt nok spiller Næstved, de spiller bolden det de helt rigtige steder her. Der er meget lige lidt skarphed i de sidste afslutninger. De sidste, ja. Ops, ja, det var noget. Han plejer ellers at skyde den der, men så tøvede han lige lidt. Jeg tror, det er en forhastet beslutning. Det så ikke helt godt ud, det der. Ah, bolden med. Den vej. Også lidt kludret. Ja, forfra her. Ja. Wolfpack starter godt. Massivt pres, det har vi set det lavere arrangerede hold gøre mod Næstved rigtig mange gange. Ja. Hvor det lykkes, i hvert fald første halvår. Synes jeg, man kunne se de andre kampe. Det er jo til selv Wolfpack, der fører nu. Ja, igen ser man Næstved komme ud sådan lidt sløvt og ja. Mangler lige lidt tænding. Man ikke bliver overrasket over intensiteten fra... Øj, modstandholdet. Den skal i den der. Det er... Og lidt hjælp fra Chris Gillip der. Næstved-træner til at få ham op igen. Det var en af de sjove, dem der. Der var lige glat på banen. Ja. Ikke engang, fordi der var en reklame på gulvet lige der. Klar, det var det, der skudt i det. Og Anklen er det lige... fejlede i kort skud. Godt spillet af Matthews der til shot win. Det lykkes ikke. Men
De får forsøg på kurven nu. To styks. Ja, du nævnte det selv. Han har været der før, han er der igen. Ja. På linjen der. Og de er gode til at få den ind til ham, synes jeg også. Skal det jo også lykkes. Skal han bare ramme sin straffekast, jo. Ellers så er det lige meget. Du står der så ofte, du vil. Og en af dem skulle i. Og i what-ups her. Ah, fint skud. Succesfuld træer. Flot skud. Og igen, altså, de får afsluttet hurtigt. Wolfpack med kvalitet oven i købet. Det var også godt, han havde set det der hele vejen igennem. Løb ind fra feltet af ude på træerne. Ja, han vidste godt, at han skulle afslutte der. Ja. Så er det altså også nemmere at ramme, når man har indstillet. Der så man hovedet. Ja, der så man Chris Gillits taktik bære frugt der. Og igen. Flot. Jamen, det går en anden vej hver gang, jo. Ej, de mangler lige at steppe lidt op i forsvaret Næstved, men også kredit til Wolfpack, der udnytter det. Så har vi altså nogle fejl her. Ja, samme måde, han kaster den ind igen. PJ Thompson. Lykkes dog ikke for Shotwin. Han prøvede at trække en fejl. Ja, han prøvede at trække en fejl. Det er lidt for meget, i stedet for bare at prøve at lægge den i, tror jeg. Han bliver nok hurtigt uvendt, det der. Og så bliver han også straffet der. Ja. Begge veje. Og det der, Dante Simmons, det er ikke, fordi han laver nogle spektakulære ting, men han får lagt den i. Det der var godt nok også et uspektakulært aflevering. Ja. Og Kent Horn Smith til at tage skud der. Det lykkes ikke. Kan man kalde ham for Mr. Fundamentals? Anthony Shotwin? Ja, det er faktisk et meget godt ord. Så lidt den danske ligas Tim Duncan? Ja. Så ude med Anthony Shotwin og ind med David Onora. På centerpositionen, og det samme gør PJ Thompson med Alexander Bach på point guard position. Ja, det kan være, at det er måske meget klogt at få lidt mere fylde ind i forsvaret. Sygt flot det der what-ups igen. Jeg må sige, at de har været skarpe her fra starten, Wolfpack. Jeg tror også, de får meget plads til at skyde, ja. Og det udnytter det helt sikkert. Vil man se det som en overraskelse, hvis Wolfpack de tog sejren på udebane her? Ja, det kan man altså ikke komme udenom. Og det vil jo være den første sejr til et Pro-B-hold over et Pro-A-hold i den her sæson. Ah, så gik den ikke længere for what-ups. Så skulle det være ham, der skulle lave de tre points der. Ej, det er vel Nora til en fejl herimod. Vores Morten Bylov. Skulle jeg mene? Jo, det var det. Dolle Strø. Så videre. Arh, de spiller ellers fint. Jeg vil han ikke lige få den med der. Bylov. Sender Næstved den anden vej. Oh. Ups, da. Det er en hurtig fart på. Og det dækker ham godt op, Jordan Matthews, så han vil meget gerne skyde, men han kan ikke rigtig komme til det. Det er lidt langt træer for Pertz.
Og Onora med en rebound og få point. Får lige reddet dagen der. Indtil videre. Ja, det er flot igen. Ja, det er godt. Han venter og venter på, at Onora han lige hopper, og så sender han den afsted, fordi han ved godt, at han kan ikke få den ind over ham, før han er kommet i luft. Det er jo et step der. Det lykkes ikke. Kommer han ud. John Matthews sted for starting point guard PJ Thompson. Ja, de skifter altså godt ud. Wolfpack, synes jeg, de får sparet nogle af starterne, samtidig med, at de får sat nogle profiler ind. De har haft på vægten fra starten af, så... Imponerende nok, når vi talte om bredden, ja. Var Næstveds fordel, ikke? Og så har de lige en enkelt ung spiller inden af gangen. Så... Ej, det er flot spillet! Ej, ja. Det var flot. Og Marcus Ebsen, samfund. Til at eksekvere. Sindssygt flot spiller, Oliver Strøg, der. Det må man sige, det er, og Marcus Samson er også en ung spiller, der har et kæmpe potentiale. Ja. Marcus, jeg tror ikke, han er meget mere end 17-18 år, faktisk. Okay. 19 år. Med Marcus Samsons 2 point der, og det flotte assist af Oliver Strøg, så har team på Næstved fat i en timeout her, for lige at... Jeg tænker, det får at bremse deres intensitet. Ja, noget skal der ind i holdet, ikke? Så... Forstyr på forsvaret først og fremmest, for det var lidt... Det fejlede. Ja, det, uden tvivl er det der, de mangler noget intensitet. Ikke for at tage noget fra Wolfpack, men de har også været virkelig åbne, de skud, de har haft. Så herude, de har taget Deontay Simmons ud. Så må vi se, hvad... Om Jesper kan udnætte det, eller om Wolfpack fortsat holder det der 6 points forspring. Men Mathias Seidler kommer ind i stedet for. Og kendt med den store David Onora. Ja, altså godt forsvar. Og ja. Det gør han. Succesfuldt. Han var den bylov der. Ja, Kent Van Smith får givet lidt tilbage i den anden ende altså. Det var også godt, det der. Godt til. Det var en høj, tror jeg. Kæmper sig igennem det. Uha. Det er flot spillet, skal også i så. Ja, der har bare sjældent at brænde den der. Sindssygt flot spillet af Philip Hertz der også. Han så godt, det var for sent til at lægge op der. Ja. Du er bagom, bagom kurven. Ja, han var lige kommet et skridt for langt frem. Så er det under strøg. Så jeg ser lidt bedre for Næstved, defensivt. Ja. Det knæver lidt. Ja, det var som om, at David Onora... Ja, han hopper ud her. Klart David Onora, han ikke lige forstod Alexander Bucks henvisning her. Først skulle han lave en... først skulle han lave et løb her. Kunne ikke lige se, hvad... Hvad han ikke lige forstod instruktion der. Og så røg han så out of bounds. Årh, flot, flot spillet her. Ej, en maskeret aflevering. Det skal altså også lykkes, når han har så meget plads og tid. Ja, de får altså snydt Næstveds to center godt. Så det er bare spændt 5 sekunder igen. Det bliver Wolfpack voldt. Det skal lidt ikke helt enige i. Vi må se, om de kan noget på 5 sekunder.
skal gå hurtigt. Så skal du skyde der. Runder tæt på. Øj, er det der. Altså, ja. Overraskende føring til Wolfpack efter første periode. Og en rigtig god periode. Det må man sige. Jeg synes, det er en fornøjelse at se Wolfpack. Det er ikke lige, hvad man forventer Næstved derimod. Ej, de mangler, forsvar, ikke? De mangler helt klart noget intensitet. Og lægger ikke helt så meget tryk på i forsvaret, som Wolfpack gør i den anden ende. Og det er altså de der snydeafleveringer, der har kostet Næstved forståelsen fuldstændig af deres eget forsvar. The Ribble. Det håber jeg, vi ser mere af. Ja, det er god basket. Det er simpelthen lidt sjovt med Næstved. At de kan spille så god en kamp mod Randers. Og så i dag, der så vinder de bare helt nede. Ja. Og det må gøre et eller andet det der med, at det er en Pro B-kamp måske. At de tænker, at den klarer vi stille og roligt. Og det gør de jo sikkert også. Men eller fuldstændig forkert taktik, der kan følge skille. Det tror jeg ikke. Jeg tror mere, det er spørgsmål om, at spillerne de er indstillet på at spille en god kamp. Deres mindset simpelthen. Ja. Kan man så sige, jeg tror ikke, det er hans idé, at de skal spille så passivt. Nej. Det er jeg tror altså langt mere intensitet i en kamp mod Randers, som Randers næsten helt klart skal kæmpe om tredjepladsen i ligaen, vil jeg nok sige. Vi har jo selvfølgelig Bakken på første og Horsens på en anden plads, så der skal kæmpe om førstepladsen, ikke? Så en anden og en tredje skal Randers eller Næstved. Så er helt klart Randers som den største modstander, og det er jo selvfølgelig det, at man kæmper hårdest. Ingen tvivl om det. Altså, det er jo helt naturligt, at der er en forskel, men det kan også være, at det er bare mig, jeg sidder og savner en god kamp i arenaen med masser af dunks og så videre. Ja. Altså, det savner vi. Hvad vi har set indtil videre, så har det jo været rigtig flot pasningsspil der imod. Det trylleri fra Wolfpack, det skal jo Næstved også gøre. Ja, og alt andet lige er det jo fedt, at det er en tæt kamp. Og Wolfpack, de er foran lige nu. Så de kommer ud lige foran. Ah. Så jeg så skyder Næstved forsvar igen. Jordan Matthews. God tur, han tager ellers, men forstår forsøg. Ja, det var. Han er mand ligesom Troy Franklin sidste sæson. Troy Franklin, han kunne simpelthen bare sætte sin pace op på 0,5. Han var så absurd hurtig. Jeg vil ikke sige, at Jordan Matthews har samme pace, samme hurtighed som Troy Franklin, men han kan i den grad sætte farten op. Ja. Der er død stille af en. Det forstår jeg godt. Ej, bliver der råbt. Eller visket. Nej. Skulle man prøve at klappe lidt. Ja, hvis vi starter en bølge. Det er da nok kun os to, der laver bølgen her. Og lige for gang i publikum, de sidder også lidt slukket. Jeg tror også, publikum de er lige så overrasket over Wolfpacks føring, som selve holdet er. Men det med straffekast, det er faktisk også en spøjs ting. Også flot det der. Ja. Nu var jeg jo i en tur i Svendborg i går, hvor vi havde Svendborg mod Randers på fuldkort. Og der så man også Devon Thomas fra Randers, som ellers er en rigtig god skytte og scorer. Han fik, der var på et tidspunkt, der lavede Svendborg en teknisk fejl, så han skød tre straffe. Ramte min. Den første, den var lidt for kort, den ramte ringen. Og den anden, den lavede en airball på. Og så blev han hammerende super. Og så scorede han sikkert det tredje. Men det er jo bare, altså det er jo bare sådan et sjovt og eksempel på at se, at det er meget mentalt, ikke? Fuldstændig. Om det er vreden, der skal gøre det, eller... Man siger jo også tilbage i tiden af Michael Jordan, hans måde at tænde af på, det var ved at blive provokeret af modstanderspillerne. Det tror jeg da også. Trash talk. Og Larry Bird, for det til at skyde. Så var det værd at få en op i gear. Det er jo det. Og det er måske også derfor næste, fordi de mangler lidt intensitet, fordi de føler måske ikke Wolfpack som en trussel. Nej.
Og publikum følger med jo. Ja, ja, det er det. Det er jo lige så mutte som, som holdet bliver, ikke? Det er en speedykille. Men for at vende tilbage, det er jo sjovt, John Matthews, som ellers også er en god skytte, han brænder to straffe, ja, og det, ja. Det er jo også bare sjusk et eller andet sted. Som normalt rammer begge to i, ikke? Ja. Jamen, som Session, han kan. Han er så ikke nogen god skytte. Derfor kan han da godt ramme en straffe. Ja. Nej. Jeg sidder du altså og kommenterer fire, nu. Fire straffe i streg næste, så brænder det godt nok skidt. Det er der pointet skal komme fra. Det er gratis point jo. Ja. Især når de får trukket de fejl. Ja. Det er jo også, noget, det, er også det, man bruger i taktiske oplæg, at man skal være aggressiv mod kurven, så man enten har chance for at score eller trække fejl. Og hvis ja. Man så ikke kan score på straffe, så er det jo lidt lige meget. Så er det jo meget nemt for Wolfsburg bare at lave fejl hver gang. Ja, forestil sig, hvis det var de døende sekunder i en kamp, og det kunne afgøre, ikke? Ja. Det så man mod pokalfinalen i 2017, Næstved og Horsens. Præcis. Der blev det afgørende. Ja, lige præcis. Brændt den første, rammer den anden, ikke? God tur af PJ Thompson. Årh, den kommer også ud. Så var han smidt ned i session. Der blev det. Og lige før han fik fordoblet sin pointscore i Basketligaen. Arh, skal jeg ikke kæmpe det her. Åh, det er flot det der. Udmanøvrer. Jordan Session der. Det betyder højt ikke så meget. Godt set, der er BJ og Session til hinanden. God kemi. Ja, det er også hans skud, det er lige at komme forbi screening og lave det lille jumpstop. Skud der. Ja, de kommer altså helt ind. De kommer helt ind og får afsluttet helt ind ved ringen. Det er utroligt, de får lov til det hver gang Wolfsburg. Og ikke Jesper, det skal hive. Og ikke skal hive David Onora ind. Med de lange arme, han har. Eller Kent Swan Smith. Spørgsmålet er, om de ikke skal have stoppet dem, før de kommer af. Hvis det er hver gang, de kommer af. Ja, men jeg synes også, Session, han har taget nogle risikable løb. Som har kostet point. Men det er, ja. Det er også det, Wolfsburg skal passe på, det der med de der dumme turnovers, hvor de bare ligesom smider bolden væk. Ja. Kaster den ud i ingenting. De skal holde koncentrationen. Gør der wallops der. Den kan han godt ramme. Ja, det gør det ikke. Ja, de fører også stadigvæk, så der er ingen grund til det. Ah, det er rodet det der. Det kluder. Ja, men jeg vil gerne gøre det selv, John Matthews. Det kan man godt se. To skud. Man kan score i denne omgang. Bare et af dem, altså. Vil hjælpe på det. Men. Tager lige en time out. Ja, men det er så herligt. Indtil videre er der ikke nogen præstationer, som der stikker af. P.J. Thompson med 9 point. Statistisk set. Ellers så er det jo rimelig fordelt. Jeg synes, det med Wattops fra Wolfpack, han har skillet sig ud med fremragende 3 points og afleveringer og løb, ikke mindst. Ja, han har været god i dag. Også 2 assist. Han skal også lidt en overset spiller her i Basketligaen i år. Jeg tror, han bliver... Men der bliver nok en ved, han er, som du selv siger, han tror, han bliver en endnu vigtigere spiller for Wolfpack. Så det overrasker mig, at de kan levere sådan en kamp her, når de ikke har kunnet vinde deres egen Pro B-kamp. Wolfpack. Ja, men det er måske også noget med motivationen igen. Lidt op, ja. Samme snak. Hvem man møder. Det er mere opsat på at vise godt spil mod Pro A-holdene. Altså, det er lidt bemærkelsesværdigt. Næstved 1 for 7 på straf i den der kamp. Det er jo håbløst. Det er jo faktisk ret ringe. Vi må se, om han kan gøre det bedre her. John Matthews.
Ej, der blev råbt. Ja! Hold da. Var det dig, der råbte? Nej. Jeg ved ikke, hvem der var. Der var en, der var glad. Ja, lidt... Og et kæmpe pres på Næstved her. Sindssygt godt. Ja. Den var der ikke nogen, der så. Ej, og igen! Ej, hvor de straffer dem! Hvad foregår der? Ja, det var altså lige 6-0. Oh. Nej, den er helt vildt! Ej! Nej, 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 nu stopper det! Så for satan. Den nu går det jo helt op. Wow! Hold da helt op! Det var altså lige 8-0. 30 sekunder, man. Ej, hvad? Hold da op. Stil efter stil. Undskyld, jeg råber så højt. Stil efter stil. Det var da helt vildt. Jeg blev helt rød i hovedet. Wow. Ej, jeg tror ikke, jeg har set noget lignende. 8-0 run på... Wow. Ja, der gik der 30 sekunder. Jeg tror ikke, det gik 30. Hold nu fast. Kan vi vide, hvad de fik i den timeout der? Hold da. Helt op. Det ser man sgu sjældent, hva'? Ja. Det var sjovt. Måske ikke lige for Wolfpack, men... Hold da op. For os, der sidder og ser kampen. Det må ikke, ske sådan noget der. Nej, det er utroligt. Det må ikke ske. Men det overraskede nok noget. Hvis vi lige kommer ned på jorden, og jorden igen der. Og taler igennem, hvad... hvad foregik der? Hvad gik der galt i Wolfpack center? Ja, jeg tror simpelthen, det er overraskende, at Næstved kom ud i det der fuldkortpres efter timeout. Og det var altså gang på gang. Det lå jo nærmest med fire mand helt op. Og det så ud til, at de gør det igen. De overrumlede dem fuldstændig. Ja. Men at gøre det næsten fire gange, det er måske... Det burde måske lige trække vejret en gang. Ja, det er... Der kommer altså noget bag på mig. Når de har været så dygtige til at få ro i spillet Wolfpack. Men det er jo det, at man også snakker om momentum, ikke? Altså, når man kommer ind i hovedet på folk, så... Jamen, og igen tænder over. Den er her, som du siger, de er ind i hovedet på dem. Så kommer der dunk her. Oj, det var Lugert. Philip Hertz. 10-0 run. Og 5 turnovers i træk for Wolfpack. Så jeg sige, at det er de 30 vildeste sekunder i Basketligaen indtil videre. Det kunne kun have været sjovt, hvis det havde været, næsten havde været nede med 7 med 30 sekunder igen. Og ja. Stort clutch. Får de dog en afslutning her, Rusbækken til ham. Hold da op. 3-0. Run til Næstved. Går altså fra... Ja, der gik 25-27 til 37-27. Så Oliver Strøg kan komme lidt til hvad, det kan han ikke. De er gået kolde. Fuldstændig kolde. Og det, altså, det var noget af det spil næsten vis mod Randers, at det der, de har bare ved med at pumpe den ind. Skyde, og de rammer. Det må være en jeg er færdig, bror. Jeg kan slet ikke... Ja. Der skal ikke mere til i basketball. Nej. Der skal ikke mere end 30 sekunder til i basketball, for at kampen vender. Nej, det er så vildt. Det er jo helt sindssygt. Og det er altså det er noget af det vildeste run, jeg har nogensinde har set i basketligaen. Det skal altså en timeout til. Jeg er svært på at se, jeg tror ikke, at der er gået mere end omkring 1 minut spilletid. Og Næstved har scoret 16 point. 19 point. 19-0 run på Næstved nu. Det er sgu det vildt. Og det hele altså startede med 5 turnovers for Wolfpack, et streg på inbounden. Det er en fan-oplevelse, det her. For Team Pro-fansene. Ja. Hvad er det, der foregår? Det er jo simpelthen vanvittigt. Hvad er det, vi har givet det til? Og Wolfpack bruger os mig igen, men de kan ikke. Åh, der er
taber Jordan Matthews ham. Og den igen. Vil ikke i. Altså, jeg tror, Næstved har ramt måske 7 skud i 3. Nej, nej, nej. Hold da op, det var sindssygt. jeg er fuldstændig topbror. Jeg vil ikke... Altså, jeg tror, Næstved har ramt 7-7 på sidste angreb, og Wolfpack er måske 0-7. Jeg har ikke engang en tal på, hvilket run vi er oppe på. Nej, det er godt. Det må vi lige tage i pausen her. Jeg har også vores fansitfolk, der er lige så overrasket, som vi er. Det er sgu en af de bedste tirsdage i mit liv. Nu er du heller ikke så gammel, jo. Nej, ikke. Jeg håber, der kommer nogle, der er lidt mere spændende. Fik jeg 30 sekunder, skal vi. Der går, altså, alt går i Næstveds retning lige nu. Der må være noget statistik på score. Og Wolfpack kan stadig ikke få den i. De er gået fuldstændig kolde. Fuldstændig kolde. Så om Matthews kan fortsætte. Det var han ikke. Så. Jeg tror ikke, det tager... ikke længere. Jeg tror ikke, det tager troen fra dem. Og der bliver der en brændt ud af 7, altså, eller hvad? Eller hvad er vi oppe på? Der bliver lavet en usportslig fejl her af P.D. Thompson, der lige strækker benet ud foran Oliver Strøg. Nej, det vil vi ikke se på. Det skulle I på et tidspunkt. Det er tørke. Det var altså et 24-0 run til Næstved. 24-0. Og de startede der. Tiden at stå på 5.49. Og den sidste scoring... Det er cirka 3 minutter. Ja, den sidste scoring blev scoret af John Matthews på straffe, da den stod på 0.3.17. Så det er altså lige omgang 2 minutter. 24 point. Hvis vi kunne gøre det hver kamp, hva'? Så er det 200 point. Ej, det er altså imponerende. Hold nu fast. Altså, begynder Næstved at kunne gøre sådan noget i hver kamp, så tror jeg ikke, at der er nogen hold, der har lyst til at møde dem. Det her, det sker så sjældent til sjældent, så det er ikke... det er uvirkeligt, jo. Men igen, altså, jeg synes, man så tendenser til det mod Randers. Godt nok ikke et 24-0 run, men der var perioder, hvor Næstved de simpelthen bare ikke kunne brænde. De ramte. Det er altså et mega skønt blik for mig. Det er i mit basketball. Det er jeg da glad for. Det er da. Ja, jeg kan dele med dig. Det er uha. Og så med dig. Ja. Fantastisk. Ja, så gratis point her. Philip Hertz på linjen. To af dem. Altså, det føles som om, der er gået mange minutter i den her periode, men tiden har ikke rigtig flyttet sig. Alle de scoringer, vi har fået. Få nu ro på den bold. Vinder. Åh, shit, blok. Han er længere, han er højere, det er... Det er også fuldt op nu på de brændte skud fra Næstved, så det er også en forskel. Ja, det vil være scoren skulle være for vores start point of view. Så altså så 34-9 i perioden. Hvor Næstved de scorede de 24 point på 2 minutter.
Ja, så kommer der. Staffan, hold da op. Det var også flot. Ja, et flot duk, og måske det kan få Wolfpack lidt tilbage igen. Ja. Ja, altså det er stadig vildt at kigge op på det scoreboard. De var foran med 5 for 5 minutter siden, og kan man se her, eller det er i gang 4 minutter siden. Kan man se, at Jeppe Madsen han forrestede spilletid i det sidste minutter af den her periode. Og lidt at give det spilletid til de unge spillere. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad der bliver sagt i omklædningsrummet af det respektive hold her, efter når halvlejen kommer her cirka 2 minutter. Ja, det må være lidt ambivalent for Thomas Kvade, fordi de har jo spillet en god første halvleg, ja. Undtagen lige de sidste 3-4 minutter, hvor de simpelthen bare smed det hele fuldstændig. Der skal simpelthen ikke mere til. Det er en forunderlig sport. Så, en dejlig sport. Jeg vil nok sige til dem, at de skal fortsætte, som de har spillet, og så lægge det bag sig. Fordi der er ikke rigtig noget at gøre ved det. Jo. Og så må man jo bare, altså, man må gå ud fra, at det ikke sker igen. Jeg tager godt sige, at det har kostet dem chancen for at få en sejr. Ja. Dit øjeblikkes. Altså, jeg skulle til at sige, for 5 minutter siden, at den der 25 point sejr. Jeg sagde før kampen, at den kunne jeg nok godt pakke sammen. Lige nu ser det meget, meget fornuftigt ud. Det er meget lovende. Du er ikke helt galt på den. Nej. Du ved, hvad du taler om. Ja, det gør jeg. Jeg er vel ekspert. Nej. Jeg er vel ekspert. Måske, jeg har da håbet på, at Wolfpack de også har et run i, så det skulle da være mærkeligt, at de bare går helt ned. Nå, en god screening der. Smith får lige at redde hjemme Madsen ud af problemer. Ej. Åh, det er ellers. Arh, han er ved dunk der. Han er ved dunk den. Det er lidt flabet. Du er lidt flabet det der, Alexander Bakker, at lave det alley-oop der. Forsøg sig ad med det. Godt spil der, Edel Onora ud til Jeppe Madsen, Kenton Smith, og den går i. 3 point af vores. Ja, det var godt at se, et ungdom fra Næstved kom på tavlen også. Og de holder alle sammen hver deres mand. Næstved er på styr på forsvaret. Ja, det virker til. Ligesom de fik styr på angrebet. Og også give noget for at lave sådan en run der. Så gik tiden altså. Ah, det er så kikset. Ah, det er det. Og igen en åndssvag turnover, ikke? De er egentlig ude på Wolfpack-spillerne fuldstændig. De næsten står bare afvendt, og så dribler han lidt rundt ind til tiden gik. Ja. Men det er måske også, bænken glemmer også at tælle ned for dem. Det plejer ellers at være bænkens opgave at gøre opmærksom på tiden. Hvis det er ved at presse på. Jeg tror, det er lige så slukket som resten af hullet. Der var. Så de kan nok pønte lidt på det. Hvad sker der her? Der var godt med kontakt der, Anders. På Smith. Og en teknisk fejl til Cantwon Smith. Du har brok, eller hvad? Det tror jeg. Han vil gerne have en fejl. Ja, han sagde nok noget. Simtureret. Man skal tale pænt. Hvis du ikke taler pænt, så sker det der.
Det er det, linjen på, altså dommerne, de... Der er kommet nye regler for, at man ikke må sige for meget om dommerne. Ja. Fordi der har været problemer med det tidligere. Fuldt forståeligt. Så selv du bare siger det mindste bandeord, så giver det altså en teknisk fejl. Så må vi rette op på det her. En oplevelse at være her i første periode i hvert fald. Undskyld, første halvleg. Den vendte hurtigt, den kamp. Det må man sige. Det havde jeg godt nok ikke lige regnet med. Jeg tror faktisk godt sige, at det var Wolfpacks kamp herinde. Hvis ikke det der 30 sekunders run, det foregik. Ja, det er lidt svært at sidde og sige nu, ikke? Ja, Næstved det fører med 22 og scorer 39 point i anden periode, Næstved. Der skal simpelthen ikke mere til. Det er jo imponerende. Så stærkt kan det gå. De blev straffet i allervildeste forstand. Det er spændende, om Wolfpack kan komme lidt ovenpå i anden halvleg. Det må vi håbe. Det får vi se, når vi venter anden halvleg. Indtil nu, så er der pause. Vi ses lige om lidt. Yep. Thank you.
Så er vi tilbage igen. Fedt. Er du også tilbage? Ja, det er godt. Jeg er stadig svært ved at komme lidt tilbage efter. Du skal have noget beroligende. Det skal her jeg. I pausen. Jeg kan se, at skærmen er deroppe. Der var det. Ja, yeah. Som udviser 5 sekunder igen. Til jeg skulle sige dyt. Nu er det spændende, om Wolfpack kommer ud til anden halvleg, som de startede kampen. Og kan hente lidt ind på føringen igen her. Men ja, det ser svært ud for Wolfpack, vil jeg sige. Den kommer de altså ikke tilbage fra, den der. Det tvivler jeg på. Ej, det tror jeg heller ikke. Men man har da lov at håbe, at de trods alt kan få noget med for kampen. Lige nu der kan de nok ikke bruge halvanden god periode til noget som helst. Åh, det er ondt til den. Ej, han skal også have den lige så. Jeg tror, han blev lidt overrasket over, at han satte Anton Sharpen så meget af. Så han var helt fri faktisk. Ja, kan I skyde så langt fra åbenbart? På os ad. Ej, mand. Han har ikke helt så meget i øjeblikket, som Jordan Session. Han har styrken. Han har længden. Han mangler det sidste. Det virker til, at han har viljen til det, men... Han har godt lige tid, du tror på tingene. Han rebounder godt i hvert fald. Han tager de bold, der skal tages. Og en skud til Philip Hertz der. Ja, det er lige meget. Jeg ved lige meget, om han var derude. Han har den selv. Anton Sharpe, ellers ikke de store spillere, der plejer at tage de lange skud. Men Sharpe, han ser ud til at være en mand, der har helt pakken. Ja, han kan jo sange skud i hvert fald, så det er jo et farligt våben at have.
Og det var flot det der også, ja. Løber der forbi. Der var pludselig helt åben der. Til Sardun der. Kan slet ikke... Ej, det var også godt. Lækker afslutning. Ja, det var... Han var også fri, jo. Fik lige lidt for meget. Igen ind til Simmons. Der bliver fejlet. Det er sjovt vind. Sjovt vind. De er gode til at få den ind til ham. Ind i posten der. Det var godt spillet af Sejlund der. Så er det rigtig løb. Det var det, vi så i første periode. Og henholdsvis han. Kan han lave en til? Ja. Og var det ikke hans tredje træ i kampen? Sådan sjovt. Så har han fået Anton sang frem til ham. Det var meget skægt. Ah, det var til gengæld lidt kikset forsvar, ja. Ja, både Hertz og Sjort Vind. Altså 3 ud af 4 på 3'eren, Anton Sjort Vind. Det er altså fedt at have som centerspiller. Hans 12. point. Han lige af dem har altså været på. Altså, der er et eller andet galt med statistikken i forhold til det, vi har i halen her, fordi... på statistikken er P.J. Thompson kun noteret for 17 point, og i halen står der 20. Hvor er Jon? Høj, en lækker aflevering, mand. Ej, den. Åh, han får så smidt den. Så session rører lige sig selv der. Det var fandme godt. Det var helt vildt. Det var. Tænker, at begejstring godt kan vi ikke have på banden over i os, men... Det var godt nok en flot aflevering, den der. Det var det, der altså også ved at være. Nej, I godt reddet det, fordi jeg har lært det her. Og så skal han op. Yes! Øj, er det der! Sådan! Flot. Dup. Der er altså ingen vej tilbage til det samme spil, vi havde før i Wolfpack. Jeg tror, der blev klappet af John Session for første gang. Nogensinde. Nu ser vi, om det er vendepunktet. Ja. Han har scoret 8 point i dag. Jamen som sagt, jeg tror altså, der skal meget til, at Wolfpack kommer ind i samme rytme, som de har været. Nu har er der også en træder for Wallops der. På de gamle Wallops. Jeg tror, at Næstved, de har fået samlet forsvar. Ej, de kommer slet ikke hjem og slå, som de gjorde i starten af kampen mod Wolfpack. Og det Næstved, de har nemt ved at score lige i øjeblikket. 71 point her med halvanden periode igen. Det er voldsomt. Jeg slår igen. Det skal han gøre noget mere af. Det fungerer. Ej, det er han altså dygtig til, det der. Nu skal jeg bande. Ej, det var sørgende. Sørgende og troligt. Ja. Han er også på 14 point i dag. Simmons 7-9 på 2'eren. Han er lidt ordentligt. Han har kun 2 rebounds. Det er faktisk lidt sjovt at se, hvis man kigger på den der plus-minus-statistik. Der kom Ronald, da han var på bænken faktisk, fordi han har kun minus 1 i point. Hvem siger du? Det er Jonte Simmons. Ja, så, og I må ikke ske det samme igen, det der. så Næstved Ron, det kom altså, da Simmons... Åh, ja. Jeg undskyld, jeg afbryder dig. Det var bare... Det kunne godt have været vildt, det der. Undskyld, hvad sagde du? Jamen, jeg siger det... at det er Jonte Simmons, og det er jo ændret til 0 i plus minus. Så det vil sige, at når med ham på banen, så er kampen faktisk helt lige. Så lige, det run Næstved lavede, der var Simmons på bænken faktisk.
Og det samme med Mathias Sejlund. Så det er lidt bemærkelsesværdigt. Ja, må ikke... Hvad er det, han har tænkt sig over den? Det er også derfor, de begge to inde nu. Selvfølgelig er der også... Det handler jo selvfølgelig også meget om momentum i den situation, det sker og så videre. Så er det jo måske også tilfældigt, at de to lige er på bænken. Men altså, når man tænker på, at det er en af to af holdets profiler, så... Øj, han snyder alt og alle der. Man kan også se Session, det er som om han lige er vågnet lidt op efter hans alley-oop-dunk før. Jeg tror, det er selvtillid, der bryder igen. Det tror jeg, han har brug for. Og igen, blok her. Det var da helt vildt. Men det kan selvfølgelig også være, han kommer fra et svært ophold i England, hvor han heller ikke rigtig fandt sin rolle og blev så derfor opsagt. Så det kan være, at han har kæmpet lidt med selvtilliden, efter han er kommet til Næstved. Kan du se, der er kæmpe forskel fra, da han startede kampen og til nu. Ja. Altså, det stråler altid ud af ham. Dunks. Fede afleveringer. Lang træer. Ja, det er ved at være der. Simmons der. 2-1. Han gør det, han skal. Det er noget ballonbold, der er lige nu. Den flyver ind over på tværs af banen, og så... Så var der en 2'er, den der. Det var en 3'er. Ja. Så ud som om man lige trådte ind på linjen. Gør den ikke. Og en god aflevering der, Simmons. Men altså, de står perfekt på banen ellers, Næstved. Her tager løb jo fra den ene ende til den anden. Fik så ikke sin 3-points forsøg i. Jeg kan se i statistikken, det er statistikken har Calvert Smith fået en 3'er fra P.J. Thompson i forhold til det der er på scoreboardet her i hallen. Jeg mindes ikke, at Calvert Smith har ramt en 3'er i dag. Jo, jeg tror nok, det er nede fra hjørnet. Gjorde han det? Så er det måske tavlen her i hallen, der er forkert. Og statistikken har P.J. Thompson trods alt kun 20 point. Ja. Altså nogle vilde tal, vi kommer op på her. Thompson med 23, Matthews med 19. Og lige et par... Sean Witt med 12. Turnovers der. Den skal han skyde, Alexander Bak. Og den sætter han også. Så nu kan man godt se, at Høskele han har en taktik. Det er 4-3-points, og når det lykkes, så går det sådan her. Så er det simpelthen fantastisk at sidde og se på, men ja. Selvfølgelig med 31 point, ikke? Men nu så vi jo kampen, sidste kamp mod Bakken, ikke? Hvor de slet ikke kunne ramme noget, så var det jo simpelthen horribelt at se på. Det kan være både pige og en dreng, de her kampe med 3-points, ikke? Men der har trods alt været overvægt af gode kampe for Næstved bag træeren. De er jo klart det bedst skydende hold i Basketligaen for bag træeren. Så. Statistikken tæller for. Ja. Sejlund her til Nedic. Men de har i den grad brug for, at der kommer nogle point inside fra jeres Session og ikke mindst Schauklin. I hvert fald i Pro A-kampen. Ja. Ah, det skal du ikke gøre, Thompson. Det er lidt for smart der, men
kig væk, aflevering. Jeg stod godt i vejen med en shot der, Thompson. Jeg tror, Chris Gillett, han kigger lige nu på holdet. Hvilken det er en lækker aflevering. Jeg får det bak. Hvilken vedvarenhed holdet de har lige nu, om det kan... Om det går op, eller om det går ned, eller om det går, som Chris Gillett vil have det. Der er faktisk nogle fejl, som PJ's aflevering der, som gav en tøvende over ikke acceptabel, tror jeg. Og derfor kommer ud, tror jeg også. For at bare få lidt luft generelt. Ja, det kan godt være det. Trætheden, der er ved at melde sig. Ja. Kommer Jeppe Madsen ind. Og det er jo det, at den nye mand, han skal komme ind på de her tidspunkter. Fordi man kan sige, når det bliver slutspil, så er der jo nok ikke råd til at sætte Jeppe Madsen ind. Specielt ikke, hvis det er tæt. Det må man erkende, ja. De unge spillere, de mangler det der... Den erfaring der, der... Skal jeg bruge, kan huske sidste sæson med Jeppe Madsen, han... Har det svært ved at holde på bolden ordentligt. Ja. Og skabe ro. Det blev panikket. Jeg synes, han har gjort det godt bedre i den her sæson i hvert fald. Så. Helt oldeles. Meget mere rolig med bolden. Så også han ramte en tre i dag. Kan man så sige, også de spillere, han har haft omkring sig i den her sæson. Jeg ved ikke, om Troy Frank måske har været den bedste til at lære fra sig. Det er svært ved at forestille mig, vil jeg sige. Det har jeg også. Men derimod at have sådan P.J. Thompson, som er faktisk er jævnaldrende med Jeppe endda. Ja, der er ikke mange års forskel på det. Det tror jeg ikke, nå. Så tror jeg helt klart, at de kan lære af hinanden. Jeppe Madsen kan helt klart lære af P.J. Thompson. Han er jo sindssygt dygtig i den alder, han er, ikke? P.J. Så det er selvfølgelig også vigtigt at have de rigtige spillere omkring sig sådan. Som ung spiller. Så de prøver at lægge lidt aggressivt forsvar her igen, modstrækken. Nej, altså. De får ikke noget. De får ikke noget 24-0 run. Nej, det. Eller hvad det var. 24, tror jeg. Der skal lige den der Jordan Matthews. Ja, de får helt fint skud igen næsten. Jeg tror, deres pres bliver for aggressivt. Ja, det bliver lidt for satset. I forhold til i starten af kampen, hvor de holdt deres mand som til et. Skud til hjørnet der ellers. Ja, det ligner også, at Wolfpack spiller en zoneforsvar lige nu. Og det giver altså nogle huller fra bag træerne. Og det ses, og det straffes. Ja. Så det er nok ikke det, man skal praktisere mod Næstved, der skyder så godt bag træer. Fordi det er jo det, når man spiller zoneforsvar, så åbner man op for outside-skud. Det er nok et forkert træk at tage. Og er mere kompakt under. Så er perioden simpelthen slut. Det var tredje periode. Ikke lige så vild. Som anden periode var. Ikke desto mindre var det en fremragende periode, den her. Vi får se, hvad... Får vi rigtig hold at se, når de spiller deres... Både oppe og nede. Wolfpack spiller deres bedste bold i første periode. Næstved spiller deres bedste bold lige nu. I forskellige tidspunkter af kampen, selvfølgelig, at de præsterer. Næstved, de straffer jo klart Wolfpack på træerne lige nu. Jeg tror, det var deres 16. Ramp i træer. Den John Matthews, han sendte i kurven her. Det er 27%. Hvor mange træer har Næstved ramt i det hele? Ud af i det hele? Ja, 15 for 26 er det. Det er altså også... 57%. Det er vildt imponerende. Ja, det er det. Hvad er det, man siger? Over 30%? Ja, bare... Cirka 30%, ikke? Ja, omkring 30%. Det er næsten dobbelt, jo, ja. Det kan være, at vi skal til at rykke linjen længere væk, ligesom i en. Skal man også indføre 5 point? Ja.
tilskuere i Arena Næstved igen. Jeg tror ikke, de har haft en kamp under 1000 tilskuere i den anden sæson. På trods af deres svingende præstationer af Næstved. Er det ikke Danmarks højeste tilskuere i gennemsnit? Jo, det er det. Det er klart Næstved. I basketball, selvfølgelig. Ja, bare så det gør i parken, og det føles med alle 100. Så de har faktisk i snit mere end 400 tilskuere mere end Horsens, der er på andenpladsen. Hvor mange siger du, undskyld? Over 400 tilskuere mere per kamp, ja, altså, har Næstved end Horsens, der er den anden besøgte, anden bedst. Jeg kan så forestille mig til parkens europæiske kampe. Der kommer nok også ret mange der. Ja, jeg tror også, det er det, der trækker for bakken, så det koster lidt på kampen i Basketligaen. Ja. Ellers så har de jo også ligget oppe i toppen i mange år. Så indbyder de her rammer jo også bare til flere tilskuere. Men jeg var faktisk lige ved at kigge på, hvad rekorderne var for flest træer i en kamp. For Næstveds vedkommende var det højeste 17 træer i en kamp. Okay, så vi er jo på 16 nu, ikke? Og vi har en periode igen. Nej, 18 har de ramt. 18. Det var mod Stævnskade. Skal de ramme i sæsonens første kamp. Vi har tre mere for at slå den. Og de er på 15 nu. Og rekorden i basket. Ja, okay. Ja. Rekorden i basketligaen er 21. Så der er stadig lige lidt op til der. Så spiller stadig zone. Forsvar. Der skal jo nogen have den der. Jeg tror, det er muligt, de kan slå rekorden. Det tror jeg. Jeg kalder den nu. Ja, hvis de fortsætter med at være så glade for at sende den afsted. Jo. Skylder mig en sodavand, hvis jeg er stadig. Det er helt i orden. Det er godt. Det er helt i orden, ja. Det er lige, hvad jeg har råd til. Ja. Det er Hvis den må være fra Tyskland. Hvad siger du? Hvis den må være fra Tyskland. Ja, okay. Pantløs du. Så kommer alle jo igen. Vi har da fået nogle dunks i dag. I modsætning til sidste gang. Det kan man roligt sige. Det er lidt sjovere at lave highlights. Det er bare, at du er dygtig i fansit, der kan det. Desværre ikke rigtigt, vi har set Wolfpack komme tilbage på det niveau, de var i første periode. Top 3. periode, 30-19, så... 30-19, ja. Altså hverken forsvars eller angrebsmæssigt. Ej, det er... Om de er gået lidt død efter det run der, så... Det var lidt en kold spand vand lige i hovedet på dem. Ja. Også lidt ærgerligt for dem, når de nu har spillet så godt. At det så ligesom... bliver kastet på gulvet på nærmest 30 sekunder. Ej, hvor er det flot, det der Alexander Bach, mand. Ej, hun har reddet den. Hold da. Jamen altså, det er den ene flotte præstation efter den anden, jo. Han fejler Emil der, som også kommer ind. Youngster. Altså, det ligner næsten, han tager 5 skridt, Alexander Bach. Men han er så god til at bruge sine skridt rigtigt. En lidt undervurderet evne. Helt sikkert. Generelt i basketball. Jeg ser også i NBA, at Harden, han er jo sublim til at lave 3 point stiller, fordi han tager de lange skridt. Ja. Jamen altså, om de så bliver kaldt af dommeren eller ej. Det er også det, hvis man er god til at øve sig på det, så kan man faktisk godt få et tredje skridt, hvis man tager det første skridt med den første dribling. Ja. Kan man godt snyde den lidt.
Og hvis du ser dem i slow, så kan man godt se, at der er tre skridt, men ja, det er svært at se på i et splitsekund, når dommerne skal vurdere det. Og jeg tror, det er noget af det, Alexander Bakken også har lært sig. Han spillede i Spanien, inden han kom hertil, siger han? Jo, præcis. Nedic, sidder den i gang til Oliver Strøg. Så kan godt se, det de unge spillere, der er inde nu. Oj, hop. Godt træ af Oliver Strøg. Ja, det er jo også fint, de kan få noget spilletid nu. Og endnu et dunk. Nej, nu stopper fest. Så er det altså blevet Honoras dunkeshow. Det er en dunkparty, det her. Det var hans 12. point. Jeg tror, alle sammen har været på dunks næsten. Skal jeg sige, det var hans 12. dunk? Ja. Er det en 6. dunk, eller hvad? Nej, dog ikke. Der er et skridt der. Ja. Og når han danser noget der. Man kan godt lave en sjov boomerang-video på. Hvis I kan lave sig en på fuld kort, så skal jeg nok være til at like. Det må lige gøre. Boogie woogie. Det kan være dommerne for en gang skyld får et like. så vil han også være med. Endnu en boogie woogie. Det er ikke bare dunk party, det er også dance party. Fuldstændig. Ja, ja. Ah, det begynder også bedst til, hvis vi skal have den der 3-pointsrekord. Nå, kom. Jeg har endnu ikke scoret en træer her i 4. periode. Vi skal bare bruge 30 sekunder, Kasper. Ja, det er rigtigt. Det er også okay. Tæt på skridt ellers. Altså fremover, så vil du så længe Næstved ikke er bagud med mere end 24 point, så vil du tro, at de stadig har en chance. Fordi jo, vi skal bare bruge 30 sekunder. Så, nej, jo. Kom bare. Ja, ja. Det var 16. Ja, ja. Selvom han var lidt usikker på det. Der kan det ikke lige ham, der vil have til at lave 3-points på sig i første omgang. Det skulle nok være en Jordan Matthews eller en PJ Thompson til at tage til med dem. Ja, det er et sløs forsvar, Emil. Så er det altså kun 1 point fra at nå 100 igen næste uge. Det skal man jo næsten også score, hvis man skal have en chance for at vinde den her basketliga mod Bakken Bærs, der scorer så mange point. Det gjorde de godt nok ikke i sidste kamp her mod Næstved. Men det bliver svært. Ja, hvis de spiller nu, som de, eller hvis de spiller i det store kamp, som de gør nu, Næstved både forsvarsmæssigt og trepointsmæssigt, skal jeg sige angrebsmæssigt, trepointsmæssigt så. Er der sådan nogle lige gamle, man kan få med Bakken og Horsens? Jens Warren spiller rammer 2 ud af 2 mulige. Der er snart ud i et maraton af kampe her i Arena Næstved til at slutte grundspillet af på. Efter den her kamp, så har Næstved 2 udkampe
mod Eba og Svendborg, så er det altså 5 hjemmekampe i træk, Næstved har. Inden for den sidste måned, så... Hvor man kan få publikum på lægterne, alle de kampe. Kan du forestille mig, det altså de sidste... Kan vi se, hvad det femte var? Det er 2 gange Horsens, så er det Randers, Svendborg og Bakken, så det er pro A-kamp alle 5. Så det bliver god træning for Næstved op mod slutspillet, vil jeg sige. Ja, det kan jeg roligt sige. Hovedet. Men det bliver da sjovt. Kommer Jeppe Madsen ind igen. Han har altså fået meget spilletid i dag. Og bare kom ud, ja. Har vi både Jeppe Madsen og Emil Christensen til at være de unge på holdet her. Ja, det er en god bevægelse af Honora. Det var som at se i kvælskabet jo. Fuldstændig. Jeg tror også, det er noget, han arbejder meget på, Honora, det der. Ja. Bruge sin fysik. Jeg tror, han glemmer lidt nogle gange, hvor stærk han er egentlig. Og ja, det er muskel på, ja. Og Chris Gable handler mere. Han var mere stor rundt. Vi bliver ved med det der jo. Det kan jo godt løse. Ja. Lad os få en træer mere. Nej. Nå, kom nu. Skal den dårlig. Ej, det er jo det, han ikke lige får fat i den hjælp, Madsen. Træer her. Marcus Samson, det ikke fungerer. Det går altså stærkt hver gang i Næstveds... Ja, de vil meget gerne hurtigt frem. Og de vil lade kære sig også god til det der. Og med efter hver rebound, så er der far på, det ikke noget med stille og rolige boldbesiddelser. Altså, man ser gode tendenser fra Næstved. Så en fornuftig træer der. Det så meget nemt ud. Det kan jeg garantere for, det ikke er. Lise Geier. Næstveds 3 pointsrekord var 18. Ja. Det er på 16 nu. Ja. Det så lidt tvivlsomt ud, men... Dommen er kaldt. Så er Emil Christensen ud. Frederik Møller. Det var første gang, vi har set ham på banen. Ja, i dag i hvert fald. Jeg ved ikke, om vi har set ham med de andre kampe. Nå, der er faktisk lidt tvivl om, han har været ind i den sæson. Åh, det er smart lavet. Han redde den lige. Det gik altså stærkt. Han kan godt, når det gælder Jeppe Madsen der. God aflevering. Godt af Frederik Møller der. Til session. Nå, han mangler altså stadig lige. Det er jo ellers gode bevægelser, han har session. Lige altid det sidste. Men det er det virkelig. For han gør alt rigtigt inden. Ja. Men rammer den aldrig hos en 9. Kan det være det mentale der? Ja. Åh, det er dumt det der, Hertz. Og så er det jo var der. Kan han gøre det? Trækker han fejl. Han skal ikke have en fejl for den der, hva'? Ja, det var lidt sjovt, hvis Sejlund han ramte den der i. Du kan få en and-one. Og der var det. Så er der vel halvandet minut igen.
Det blev lidt mere end 25 point. Jeg tror også, at komme bag på det fleste. Alligevel. Så han kan få lagt i deck 1. Det vil han godt. Så gør han det rigtig godt. Ja. Han er kommet godt ind, ind i kampen igen, Jordan Session, i den her kamp, synes jeg. Hans 11. point. 12. Det var 12. Ja. Så det er positivt for Næstved, at han kommer lidt i gang nu. Med pointene i hvert fald. Ja, det er så... Ja, et lille minut igen. God aflevering til Sejleren. Ah, det skal også lykkes. Spændt på det. Så lige at få det sidste arbejde med. Han vil gerne have et skud på kurven, tror jeg. Rigtig aggressivt spiller af Frederik Møller. Han vil gerne have bolden. Han vil gerne, han vil gerne score nogle point. Han vil gerne op og lave den rekord. Ja. Altså lidt af en bemærkelsesværdig kamp i dag, synes jeg. Det blev jo godt nok... Det vendte jo fuldstændig på hovedet med det 24 points run af Næstved der i midten af anden periode. Og de har jo ikke set sig tilbage siden. Spillede virkelig godt i anden halvleg, synes jeg. Det er gået en vej. Uden dog egentlig at spille helt vildt fantastisk. Men. Ja, vi har et publikum, der rejser sig op for forestillingen her. Ja, så bliver der klappet lidt. 108, 70 af ja. Kamp, det er det. 38 point alligevel. Det er mere end 25. Ja. Og vi har topscorer. Og kniven efterfulgt af Matthews. PJ Thompson, 23. Matthews på 22. Topscorer for Wolfpack har vi ingen andre end D'Andre Simmons. Ja, det var jo, hvad man kunne forvente. Det var 8 for 10 på toeren. Ja. God indsats, synes jeg. Slutter på 5 rebounds. Der mangler lidt fra de andre. Godt mærke. Næstved, David Nora spiller faktisk en rigtig god kamp. 7 for 7 på toeren og har 13 rebounds. Kommer på længe af på 23 minutter. Det er effektivt, må man sige. Det mest i øjenfaldende ved den her kamp, det har jo selvfølgelig været de 24-0 point. Helt sikkert. Det er den her kamp vil blive husket for. Ja. Med det sagt, så vil vi også blive husket for at kommentere den kamp. Ja, det håber jeg da. Og have et fremragende kamerahold, der selvfølgelig nok har svært ved at skulle sælge alle de replays på alle de runs, der har været igennem. Men vi siger tak for kampen for den gang, og vi ses til næste. Ja, tak for det.